What is my purpose? You pass butter. Oh my god. Hvad er hemmeligheden, om man må spørge? Det er en lang historie, fru Jul. Der har ved Gud ikke været lutter lavkage og dans på roser. Let's go see if we can make this little kitty purr. Oh look, I have a mask helping me too. Yeah, welcome to the club, pal. Finish him. 60% of the time, it works every time. Without doubt, the worst episode ever. And here we go. Så går vi, for vi skulle ned og se noget andet. Ja. Og så satte de et nyt nummer på, som var tilbage. Så satte de Guru Josh Project med Infinity Class Remix på. Vocal Edit. Og så er det så, fuck! 2008. Det er 2008, det er. Ja. Vi er 17-18 år, drenge. Ja. We go again. Vi er nødt til at blive her til det næste 2,5 minut. Fandme nødt til at blive her igen. Ja. Men nej, umiddelbart ikke. Jeg ved da ikke, hvad Darude han spiller ud over Sandstorm. Det vil jeg da også gerne høre ham spille. Ja. For den sags skyld. Men jeg kan mærke, selvom programmet er lort, jeg glæder mig stadigvæk mere og mere til at komme ud og høre noget musik. Ja. Og bare forhåbentlig have en fest uanset. Igen så er forventningen utrolig lav. Ja, det gør jeg også. Jeg stak de hovederne sammen med min gode kollega Adam Butay, som jo er, eller i hvert fald sådan, har været min, hvad kan man sige, han har været lidt min afløser på alt det der EDM, ikke også? På Gaffa. På Gaffa, ikke også, ja. Men jeg tror ikke, han er interesseret i Magic Box heller. Nej. Det er lidt træls at anmelde på Magic Box, ikke? Det er langt væk på presseteltet. Og ja, det er rigtigt. Man skal en lang gåtur op for at skrive en anmeldelse af det, man lige har været inde her. Ja. Eller lige har set. Ja. Skal du anmelde igen i år? Ja. Okay. Har allerede udset der noget også? Ja, eller fået stukket noget? Ja. Ja. Jeg tænker gerne, jeg vil have Natasha Bedingfield og Scissor Sisters og Kylie Minogue. Ja. Blandt andet. Kylie Minogue. Ikke Green Day, det behøver jeg ikke. Hende glæder jeg mig faktisk også til at se. Kylie Minogue. Ja. Jeg tror, det bliver godt. It's in your eyes. Har du set nogle af de trailer, jeg har skrevet på til startdelen her, Jens? Ja, det har jeg. Har du set dem alle sammen? Ja. Fedt, mand. At vi er i gang. Vi er i gang. Vi kører på. Det er godt. Skal vi så ikke i den her uge, inden vi går i gang med, bare køre i gang med nyhederne? For jeg vil bare gerne høre dig om du har set Weapons-traileren, Zach Cregger's næste film, der er premiere til august. I hvert fald amerikanske biografer, den kommer samtidig i Danmark, det kan vi jo håbe. Jeg synes, det er så mega spændende ud. Ja. Det er mega spændende ud. Enormt stemningsfyldt. Ja. Og den her lille børnestemme, der ligesom agerer fortællerstemme om, at der klokken 2:17 om natten stod alle børnene i Miss Grady's klasse ud af deres seng, gik ned ad trappen for deres værelse. Presumably sov de alle sammen på første sal. Det ved jeg ikke. Jeg synes, det er noget, de siger. Jeg synes, stemmen siger, at de gik ned ad trappen og ud af døren og løb ud i natten. Og de kom aldrig tilbage. Miss Grady bliver spillet af Julia Garner. Ja. Josh Brolin er med. Alden Ehrenreich er med i en, hvad der ligner lidt en politirolle eller sådan noget af den stil. Jeg synes, det er så mega spændende ud. Rigtig uhyggeligt enkelt klip, hvor ligner en drømmesekvens Marit, hvor Julia Garner, Miss Grady igen, går ind i sin klasse. Børnene sidder alle sammen med nedlukkede hoveder på deres spor, og så er der lige en enkelt lille spøgelsesgespenstdreng, der kigger op med meget hvid hud og meget mørke øjne. Ja, det kan man ikke bruge til noget sådan nogle drømmesekvenser der. Det kan man jo følge ind. Det tænker jeg også til den der Him-trailer der, hvad hedder Justin Tippett, ikke også? Ja, med Marlon Wayans. Der var mange, der så, det er Jordan Peele's næste film. Så man producerer. Ja. Nej, fordi Jordan Peele ville ikke lave noget, der var så eksplicit og så meget, så direkte som den der. Det ligner jo også noget substance, noget Him, ikke? Ja, lige præcis. Men jeg tænkte også bare, at det virker som om, at det her, det er drømmesekvens. Der er ikke noget af det her, der ligesom figurerer ind i handlingen. I Weapons, eller hvad? Nej, altså i Him. Ja. Men ja, som du siger, altså det der med, at det tænker man også, det må være en drømmesekvens, ikke? Og det er sådan lidt, Jeg kunne forstå, at Weapons-manuskriptet jo solgt for helt vildt mange penge til en ny Line Cinema, ikke? Ja, lige præcis. Men jeg så, at den gik jo sådan lidt småviralt, uden at alle nødvendigvis lige præcis vidste, hvad det var, det handlede om, fordi der blev lagt sådan nogle teaser-klip ud, virale klip ud i sidste uge, som lignede bare sådan noget surveillance cam, altså private surveillance cam fra en porch et eller andet sted. Ja. Og så er der et barn, der løber nærmest med vingefang, ikke? Altså armene sådan ud i siden, som om man leger, man er en flyver, og løber om natten der 2:17 om natten. Ja. Og så kommer der nogen løbende bagefter os. Igen et barn mere. Jeg så, det var i hvert fald en eller anden, jeg følger på TikTok, sådan en compilation-profil, der ligesom satte ud sådan,
have you guys seen this? Have you guys heard about this? It happened just... Og sådan, jeg har lige set det på TikTok. Det er en film. Og der er også, det er selvfølgelig også nogle af de første i kommentarfeltet. Sådan, der var både dem, der sagde sådan, that looks so weird. Og så andre sådan, it's promotional material. Come on. Ja. Jeg synes, det så mega fedt ud. Ja. Men apropos him med, at folk de tror, at det var Jordan Peele, der skulle instruere den, når det virkelig bare er ham, der producerer den. Lidt det samme i dag, lynhurtigt tilbage til, hvad vi er på programmet i dag. Vi har Havoc, seneste Netflix action-basker på programmet, og så Thunderbolts stjerne, eller Asterix. Siger vi også Asterix på engelsk? Nej, Asterisk, tror jeg. Asterisk, ikke Asterix. Asterisk. Ja. Asterisk. Jeg ved ikke, det ved jeg ikke, om man siger på dansk. Nej, stjerne. Thunderbolts stjerne til sidst der. Fordi der var mange, der var flere, der troede, fordi de lavede den her A24-trailer til Thunderbolts. Ja. Med, hvor de viste alle de her forskellige behind the scenes folk, behind the camera folk, klipper, instruktører, writer, cinematographer, alt sådan noget, at der var rigtig mange, der havde connections til A24 film, og har lavet noget for A24. Ja. Og så var der rigtig mange, så var der flere, der troede sådan, wow, I can't believe A24 is making a Marvel movie, og sådan noget. Jamen, igen, så er det ikke helt sådan, det hænger sammen, men det er jo det er en joke, det er promotional material, come on, ikke også? Ja. Men det er de to titler, vi har i den her uge. Smashing Machine-traileren med The Rock, Benny Safdie og Emily film om Blunt. Mark Kerr. Ja, lige præcis. Umiddelbart ikke en person, jeg synes, jeg var bekendt med sådan på forhånd. Men han ligner jo ikke helt rigtigt sig selv. Hej Martha, så kom du hjem for efter 3. lange vagt. Og du har Benson Boone i ørene? Hun har en tilpas George Ezra rød t-shirt på, der... Ingenting i ørene? Nej, der insinuerer, hvor hun møder det er. Der er rødt lys, det er stop, nu er det ikke mere. Ja, der er Happy Mood om bagved. Wow. Okay. Jeg synes, det er en flot t-shirt. En lidt ironisk t-shirt, kan jeg fornemme. Enten sådan helt ny, eller så er I virkelig gode til at vaske tøj. Den er ikke ny, så er I gode til at vaske tøj. Ja. Det er du også god til. Det er du også god til, Martha. Ja, du går af. Det er i orden. Men Smashing Machine, han ligner jo ikke sig selv her, The Rock. Han har fået hår, jo. Han har fået hår på hovedet, og han ser også noget mere firkantet ud, ikke? Synes jeg. Altså, han er ikke lige så... han ser meget kompakt ud. Han er ikke lige så trimmed, som han måske ellers er i andre film, synes jeg. Okay, ja. Det er i hvert fald sådan, lige når man ser ham i de der sekvenser, hvor han går i sin... jeg ved ikke, hvad man kalder det, men jeg skulle til at sige underbukser. Lille tighty dernede omkring the crotch area, og så hans albubeskytter, knæbeskytter, whatever det nu er. Ja. Men det ser spændende ud, Emily Blunt. Godt lide hende. Ja. Godt lide hende. Ja. Hun skulle spille lidt røvhul, ikke også? Mark Kerrs kæreste var sådan lidt... det er jo en historie om misbrug, ikke også? Mark Kerr, han tog jo en masse opioids og painkillers, ikke også? For ligesom at holde sig kørende i arenaen. Ja, præcis. Og de har jo snakket om meget i Joe Rogans podcast. Joe Rogan må jo være vildt begejstret for, at der kommer sådan en UFC-film her. Ja, det skulle man forestille sig, ikke? Ja. At, men altså, det ved jeg ikke. The Rock, han plejer at prøve at holde sig lidt upartisk. Men det er sådan, kunne han finde på at hoppe i den der? Jeg ved det ikke rigtigt. Benny Safdie, det er den første, han instruerer selv, ikke? Det tror jeg, ja. Ligesådan som Josh Borman, han kommer med Marty Supreme senere i år. En anden sportsfilm. Det var Chalamet og bordtennis, som den kommer til at handle om. Den tredje trailer, jeg havde skrevet ned, det var Deep Cover. Ja. Som jeg tænkte var lidt sjov. Et Prime-film. Fordi vi jo rigtig godt kan lide impro. Ja, det er impro, stand-up, impro-comedy. Ja. Vi venter stadigvæk på en part 2 af Middleditch og Schwartz på Netflix. Ja, Schwartz han er rundt og turnerer, ikke også, med hans Schwartz and Friends, ikke også? Han laver noget selv der, det synes jeg er Han kommer desværre til Danmark med det. Han er, i Australien har de været og sådan noget, men ikke noget europæisk, så vi det kunne se. Jeg synes, det er herligt at se, når det en gang imellem lige kommer på min Instagram. Ja, det synes jeg også. Eller noget stil. Ja. Det synes jeg er mega fedt. Men den Deep Cover, det er en Prime Video film, der kommer her inden alt for længe. Jeg tror, det er enten i juni. Jeg tror, det måske var juni, ja. Som handler om 3 lidt mislykkede impro-komikere, spillet af Bryce Dallas Howard, Nick Mohammed og Orlando Bloom. Rigtig eclectic trio, de har samlet der. Det er en spøjs castingproces der, som bliver hyret, virker det til, af en Sean Bean politi efterforsker til at infiltrere nogle narkobosser
banditter i Londons gader. Eller den stil. Ian McShane også på castet, og Paddy Considine. Men det ligner sådan, at de tager nogle af de der faste tropper, at de skal yes-answer hele vejen ind til at uncover, hvad det er, det foregår i den her kriminelle underverden. Det er som om, det er en præmis, der er lavet rigtig, rigtig mange gange, ikke det her? Ja. At man tager sådan nogle bløde skuespillertyper, og så sætter dem i en barsk kontekst, ikke? Jeg tror, det var sådan tilbage ved Steve Martin, han lavede også en film, tror jeg, med Spy Hard, eller sådan noget, tror jeg, de hed det der, ikke? Og Spy hed den ikke bare det med Melissa McCarthy, ikke? Også, hvor hun også er sådan en... Også undercover. Ikke helt det samme, men hun skal ligesom også improvisere sig ind i en verden, der ikke er hendes egen fish out of water action-komedie. Det er vi glade for. Ja, lige præcis. Og så Sergeant Rock, den er død på kalenderslagmarken. Den her film, som Luca Guadagnino egentlig skulle instruere. Guadagninos superheltefilm. Ja, lige præcis. Ja. Daniel Craig var rygtet til den. Så var det ikke noget rigtigt. Så var det Colin Farrell, der var inde over oven på The Penguin. Nu lader den til, den er måske ikke helt død, men i hvert fald bare skubbet ud af kalenderen fuldstændig, fordi at det var meningen, de skulle gå i gang med, så lavede det faktisk til at være sådan noget årstidskalenderbooking med, hvornår produktionen skulle gå i gang, og så var der ikke, så passede det ikke med produktionsstedet eller et eller andet i den stil. Og så er det simpelthen bare nødt til at sige, jamen, så bliver det ikke i år i hvert fald. Og så er det så uvist, om det overhovedet er Guadagnino, der kommer til at instruere den, fordi der er jo andre planer, der så kommer foran den, når det ikke kunne passe ind i kalenderen. Jeg har ikke glemt, at det var en fantastisk film, han skulle til at lave. Han skulle til at lave noget ret spændende, ikke også? Ja. Det var ikke, fordi Justin Kuritzkis, det var igen ham, der skulle skrive, eller havde skrevet et script på Sergeant Rock. Men det kan godt passe, at han havde lavet et eller andet også. Han har jo hele tiden virket til projekter i støbeskeen, synes jeg, Guadagnino. Og det, altså, jeg vil sige, det er en, der er altid... Jeg har ikke set Queer endnu. Nej. Det glæder jeg mig ret meget til at se. Også selvfølgelig med Craig. Se, hvad det kan, om det kan noget. Det var American Psycho, jeg tænkte på. American Psycho, det er rigtigt. Det er kraftigt mig også en... Det er saftsus også noget, jeg vil gå og give sig i kast med, men altså, Guadagnino, go for it. Go for it, man. Ja. Den sidste ting, jeg lige har taget med, det er, at Shogun, sæson 2, den nu har fået en produktionsstart til januar 26 i Vancouver, hvor også den... jeg formoder, størstedelen af sæson 1 blev filmet. Ja. Så det er 10 år efter, ikke også? Det er sådan noget med, at det foregår 10 år efter. Skal det foregå 10 år efter? Ja. Jeg ved det ikke rigtigt. Jeg ved jo, de skriver jo kun, at det skal tage udgangspunkt i novellen, James Clovels novelle der, som sæson 1 jo rundet af med slutningen af den. Der er ikke mere materiale at tage udgangspunkt i. Altså, så nu they make it up now. De Game of Thrones den. Ja, de Game of Thrones den lige nu, ja, i hvert fald. Ja. Eller hvad? Ja, det, man kan jo sige... Fatteren er vel gammel og død? Jeg er ret sikker på, at Clovel han er død, ja. Så der er ikke en Martin, der kan spække ind og sige sådan, det skal i hvert fald ende her. Om jeg kommer til det eller ej, må jeg skrive det, men det skal ende der. Så kan I selv finde ud af vejen dertil. Ja, præcis, ja. Men så det vender tilbage, og der er vist også noget med, at de har planlagt en anden slags spin-off på det også. Og hvor mange af de karakterer, vi kender fra sæson 1 af Shogun, der vender tilbage, det ved man heller ikke rigtig nu. Men det tæller lidt ind i det der med, at den vandt Best Limited Series til at starte med. Gjorde den ikke det, Shogun? Mener jeg i Emmy, og det er sådan... Ja, det kommer så tilbage. Ligesådan som Beef, hvis nok også i sin tid var nomineret i Best Limited Series. Så kan de kalde den for Shogun Bloodlines. Shogun Bloodlines, og det vil være rimelig vildt. Jeg tror, der er adskillige... Altså nu kommer der en ny, Final Destination Bloodlines, ikke også? Jeg tror, Bloodlines er blevet brugt til adskillige sequels efterhånden. Har du set de der diverse, Final Destination film? Det tror jeg ikke, nej. Jeg skal have et eller andet, hvis jeg lige får tiden til det, så skal jeg have sådan et godt binge, et weekend binge af Final Destination filmen. Jeg så den trailer, den en af de trailer, de har udgivet til Final Destination nu her, som egentlig bare er et klip af en scene med en tatovør. Og det var enormt underholdende og kreativt fundet på, hvordan han bliver udsat for eksempel. Men det er præmissen, det er, at djævlen ligesom leger kispus med dem, ikke? Ja, jeg ved ikke, det er ikke sit djævlen. Jeg tror bare, det er bare døden. Altså. Det er døden, så. Det er Aubrey Plazas death, der, ja. Det håber jeg, Lady Death. Ja, jeg har aldrig set nogen af dem også, fordi jeg tænkte sådan, jeg er ikke lige den store slasher-type. Jeg har altid tænkt sådan, det ser ud til at være lidt for grotesk for mig, det der. Ja. Det ser ud til at være lidt for grotesk. Ja. Det indeholder en scene, som har sat sig i mange, eller jeg tror, det er 2, der indeholder en scene, som har sat sig i manges bevidsthed. Altså det her med, at hvis man kører bag en lastbil med nogle træer på, eller et eller andet på, så har
man kan sige, at Final Destination 2 jo skabte den her frygt for, at de der træer ligesom falder ned og bare maser i ens hoved er fuldstændig inde i bilen. Ja. Så jeg tror, at de færreste ligesom har lyst til at køre bag de der lastbiler efterhånden. Ja, på grund af træstammerne. På grund af den der film, ikke? Ja, lige præcis. Har du andre nyheder, Jens? Nej. Du har ikke bare nogle nyheder nu? Nej. Jamen, så tager vi lige det formelle. Vil du følge podcasten? Så jo, jeg har faktisk... undskyld. Ja, selvfølgelig. Tease. Ikke, at de ikke ved det. Du går ind på min Twitter-profil. Er der nyheder derfra? Ja, der er nemlig nyheder hen. Nej, det ved ikke. Noget, jeg har liket. Jeg har ikke kontrol over min profil, Jens. Der er nogen, der har hacket den. Nu skal vi gennemgå alle dine likes, og så forholde os til det. Nej, jeg synes bare, det er sjovt og lidt ubehageligt også, at Grok fylder så meget på X. Ja, det er den der AI. Altså XS AI. Det er XS AI, som skulle være ret dårlig, hvis nok også. Nej. Jeg synes, at folk kritiserer den. Det er en af de bedste. Okay. Det er typisk for dit venstreorienterede ekokammer, at de kritiserer. Det er muligt, det er dem, jeg ser, de kritiserer den. Hvad hedder det? Det sjove ved Grok, og det der er sådan lidt ubehageligt, det er også, at man kan gå ind på alle, man kan sige X-profiler, og så kan man klikke på Grok-symboler, og så laver den ligesom en opsummering af profilen. Hvad man mest skriver om. Så hvis jeg går ind på din, så skriver jeg, så står der Willy Benson, og det er så på engelsk, ikke, men jeg oversætter. Willy Benson, en dansk moviebuff og række 8 podcastvært, der passioneret kæmper for modig biografunderholdning som Hundreds of Beavers og drømmer om kaotiske instruktør-roundtables med Fincher, Tarantino og Lynch. Willy Benson, han har dissekteret film fra gotisk horror forestillinger til Eternals problemer, mens han slår ned på fodboldbøvl. Soccer mismanagement står der. Og så er der lige et udpeget tweet her. Werewolves, witches, vampires, vikings and lighthouse keepers. After this, he's gonna make a gothic horror about a locomotive driver set in the Victorian era. Ja. Reference til Eggers' næste film. Ja. Eggers' næste film. Ja. Jamen, det er da et sjovt lille legeværktøj også dertil. Ja. Det var nok, har du prøvet at gøre det på dig selv? Ja, jeg prøvet at gøre det på mig selv også. Ja. Var det stemt det overens med... Altså, det er jo en lille diskprofil, man får på sin Twitter. Den laver lige sådan en lille opsummering. Ja. Det er virkelig mærkeligt. Og sådan også lidt, føles også lidt invaliderende på en eller anden måde, at man... Så bliver man i hvert fald virkelig opmærksom på, hvordan det, man leverer på sociale medier, bliver brugt til træning. Hvem er jeg på det her medie? Ja. Okay. Og også det der med, at altså, det kan vi jo heldigvis med alle profiler. Vi kan gå ind på TikTok og gå ind på Facebook, og så få ligesom bede om den data, det har om os, så kan man jo ligesom få en følelse af, gud, okay, vi får virkelig samlet ind, ikke? Ja. Lige meget, hvad vi gør. Ja, nogen får samlet rigtig meget ind om os. Ja, det er det. William, han ligner en, der har lyst til at købe en ny farvet polo. Ja. Hvad med, hvis der er noget vi skal lige reklamere for det, ja. Ja, så kommer det der. We are bound. Jeg skal nok købe hos jer. Ja. Nå, skal jeg tage den igen nu her? Vil du følge podcasten, så søg på række 8 på Instagram og Facebook. Du kan følge Jens og jeg også på Instagram på Letterboxd for at se, hvad det er, vi ser. Og Twitter, som Jens lige eller X, siger vi, via @Drepsy og @Willy Benson. Har du et spørgsmål eller en anbefaling til os, så kan du altid skrive til os på Instagram, Facebook eller i linket, der er i hver episodebeskrivelse. Skriv til os her. Er du inde og finder os på en podcast-platform, så giv os da lige en rating med på vejen. Det hjælper os til at komme ud til endnu flere lyttere, det vil vi bare rigtig gerne. Skal vi skride til den første film? Skal vi tage den helt store først, Jens? Nej, Thunderbolt. Skal vi gemme den til sidst? Ja. Så starter vi med Havoc. What you got for me? Oh. We got footage of our suspect. Do you know him? My son is not a killer. This kid is public enemy number 1. Your son just started a gang war. They just want to shoot him dead. That's the end of his story. I make one phone call. You go down for life. Get him back. I'm gonna get you out. It ain't up for discussion. There are people out there looking for you. You're not gonna get out of this city alive without my help. Gareth Evans blev retmæssigt hypet til skyerne, da den walisiske instruktør gennem sit arbejde på en dokumentar om den indonesiske kampsport pencaksilat mødte udøveren Iko Uwais, og de sammen byggede det imponerende stuntværk, som er The Raid og The Raid 2. Med et fabelagtigt øje for dansen mellem voldens nådesløshed og elegance, har Evans skildret kriminelle miljøer og hårde strukturer i den Wickerman-lignende Apostle og med sit bidrag til de voldsomme actionscener i Gangs of London. Nu er Havoc med Tom Hardy endelig ankommet på Netflix efter reshoots udskudt på grund af strejkerne. Hardy spiller CSI Mad Max,
a.k.a. betjent Patrick Walker, der skuler ud på den unavngivende amerikanske by, som måske i virkeligheden nogle gange er Wales, hvor filmen mestendels er optaget, og nogle gange er det en computergenereret virkelighed, værdig for en filmatisering af en Frank Miller tegneserie. Havoc er ingenlunde en tegneseriefilm, men en klassisk, gritty indie-action thriller med lidt for mange plottråde, der går i vejen for det titulære rabalder. Walker vil ud af den gritty og korrupte verden, han har forvildet sig ind i med sin tidligere partner Vincent, spillet af Timothy Olyphant, og ejendomsmogulen Lawrence Beaumont, spillet af Forrest Whitaker. Triad gangster er efter Beaumonts søn, fordi han har slået gangsterbossens søn Zooey ihjel, eller fordi han formodentlig har slået gangsterbossens søn Zooey ihjel. Med sig har Walker den arketypiske uspolerede betjent Ellie, spillet af Jessie May Lee, og i forsøget på at udrede trådene mellem mange fraktioner af metodisk nådesløshed blandt bandeintriger og korrupte betjente, møder de også pasfalskneren Raoul, spillet af Luis Guzman. William Skoden er Gareth Evans på vej mod at blive en one-hit wonder-instruktør a la Josh Trank, Mary Harron, Ryan Johnson, Richard Kelly, Tony Kaye, Michael Cimino, James McTeague og Florian Henkel von Donnersmarck. Hvad er det for en Donnersmarck, han har lavet? Han har lavet Das Leben der Andere. Nå! Skøn film. Ja. Eller det ved jeg ikke, om den er, men god film. Ja, det er i hvert fald en god film, ja. Det er om noget også en lille AI-gestapo-mand, der sidder og får en idé om folks liv der, ikke? Ja. Det er virkelig det krok. Det er samler data, ja. Det er indsamler data, ja. Ja. Ryan Johnson er ikke en one-hit wonder, det var bare, jeg skulle bare lige teste, om du lytter efter. Ja, det gjorde jeg. Ham fangede jeg ikke der. Jeg var klar på, hvad det var, du var i gang med. Ja. One Hit Wonder, jamen altså, det er jo længe siden. The Raid 1 og 2 kom jo tilbage i 11 og 14, og så kom Apostle i 2018. Ja. Så det er jo 7 år siden, han har lavet en film. Og så alligevel ikke, det er jo 7 år siden, han har udgivet en film, fordi filmen her, den er jo færdig i oktober 21. Ja. Og så er der gået strække i den, 2 gange strække i den, og selvfølgelig corona gået i den også. Ja. Så nu gør at det er 3,5 år senere, at den først udkommer eller på Netflix. Den har været en Netflix-film i lang tid. Ja. Men der har så også været en del reshoots, må man forstå, at der har skulle spille ind i at få gjort filmen endegyldigt færdig. Jeg synes helt klart, at Evans' styrker som action koreograf, instruktør skinner igennem i de særligt 2 store actionsekvenser, som Havoc byder på. Fordi alt omkring de 2 sekvenser, det føles meget tamt, og det føles meget ligegyldigt, og det føles også grimt. Og det føles meget, meget i skarp kontrast med den sådan autenticitet og fysik, der ligesom jordbundethed, der er ligesom er forbundet med The Raid-filmene, som føles enormt ægte, virkelig. Ikke virkelig på den måde, at det, der sker, det bare er totalt virkeligt, men det føles som om, at der er en kameramand, der dropper ned i en forfærdelig misære, og nu filmer han, hvad fanden der foregår. Han følger efter, særligt efter ham der, Iko Uwais, fordi han lader til at kunne komme levende ud herfra, så hvis jeg bare går i ryggen på ham, så kommer jeg måske også levende ud herfra. Altså filmen her, den starter jo bare med et langt, rent CGI-skud i virkeligheden. Ja. Og man ser det lynhurtigt, men ja, man ser lynhurtigt, at der er noget off, men fordi at mit billede af Gareth Evans, det er, at det er en mand, der er har været meget bundet til fysik, altså virkelig situationer, rigtig action. Jeg husker jeg mener det er The Raid 2, hvor han laver det her fantastiske camera switch i en biljagt på gaden, hvor og det er jo fantastisk at se, hvordan kameraet bevæger sig rundt. Her bevæger kameraet så også helt vildt meget rundt, men der er ingen, altså det er ikke ægte, det vi ser. Nej. Det er ikke ægte, den her biljagt med politiet og nogle gangster, der jagter en truck, der har en vaskemaskine i sig og nogle stoffer, eller hvad de nu har, der så tilhører triaden, eller hvem det nu tilhører. Og det gjorde bare sådan lidt, det gjorde, at jeg blev lidt sat på hælene fra start af, sådan med, hvad er det, der kommer til at ske her undervejs. Og der går så cirka en time, 50 minutter, inden filmen sådan rigtig sparker liv i sig selv, hvor den første actionsekvens kommer inde på en klub. I øvrigt, så synes jeg altid, det er sådan lidt træls, at altid, når man kommer ind på sådan nogle klubber, så er det samme
enerverende, loopede elektroniske nummer, de altid spiller næsten. De skulle licensere nogle EDM-numre, eller? De skulle i hvert fald måske bare udvikle lidt i lydbilledet. Det er den samme sådan... Nå, er det i virkeligheden sådan Gesaffelstein-nummer, der spiller? Jeg genså lige starten af den klubscene her. Tænkte sådan, det lyder som noget Gesaffelstein. Ja. Og det kan fair nok være, men så gå ud over bare lige den enkelte del. så tag et Gesaffelstein-nummer mere, måske, og lægge oveni, hvis det er, eller lave et lille break, og så, wow, nu skete der lige noget andet. Ja. Men trods alt stadigvæk, det er der, den actionsekvens, og så den store afsluttende actionsekvens, der foregår i sådan et safe house, eller det er ikke et særligt safe house. Der bliver skudt, det hele bliver skudt i smadret. Hvor det er, hvor jeg føler, okay, her er der faktisk noget at komme efter. Men alt det omkring, der virker det som om, at Gareth Evans, han enten har sluppet taget lidt, eller har gabt over for meget, eller ligesom ikke helt at kunne indordne sig, måske under europæisk filmskabelse, fordi de to foregående har udspillet sig i Indonesien, i The Raid. The Apostle selvfølgelig også en europæisk produktion, men med de andre film. Ja. Hvad med dig? Jeg var umiddelbart skuffet. Ja. Jamen det er rigtigt den her første scene, der ligesom sætter tonen, ikke? Der kan jeg prøvede faktisk at se filmen 2 gange, men begge gange der zoner jeg fuldstændig ud, ikke? Fordi netop som du siger, at jeg sidder sådan og siger, hvad skal alt det her? Hvad skal alt det her? Jeg skal bare have nogen, der slås, ikke? Og i Apostle, der synes jeg i det mindste, jeg havde den fornemmelse af, okay, Dan Stevens, han ville gerne det her, og det er de her Michael Sheen og sådan noget, der er imod ham. Ja, der er noget okkult, et eller andet. Der er et eller andet, det er til ligesom trods alt til at fornemme, ikke? Der er ikke så meget slå på tæven, men der er trods alt ligesom en idé, ikke? Det var noget helt andet selvfølgelig, men ja. Det her, det føles bare som om, og jeg prøvede desperat at prøve at finde ud af det også, men det er altså noget, de bare har skrevet, ikke, til ideen. Så han siger i et eller andet interview, Evans, ikke, at han starter ligesom med et billede af en politimand, der hælder kokain op i en kaffekop, ikke? Og så spørger han ligesom selv, okay, hvordan er politimanden kommet i situationen, ikke? De her brækker, fordi så sidder Tom Hardy ved siden af og siger, at han ville have noget dyrisk ind i rollen, ikke? Det var noget med noget gorilla eller en... Ja, og det kan man godt se i måden, han ligesom bevæger sig rundt. Han er lidt duknakket der. Ja, og det er sådan, han altid er. Det vil jeg godt lige vende tilbage til med Tom Hardy. Ja. Jeg havde så meget good faith, ikke? Så meget goodwill over for Evans, ikke? At jeg tænker, okay, jamen den her scene i Carry On, den her bilscene i Carry On ser jo også meget kunstig ud, ikke? Men så vidt jeg ved, er jo rimelig realistisk realiseret. Ja, det er i hvert fald, det er skudt på en stage, men de sidder inde i et karosseri i hvert fald, og så bliver den ligesom kastet rundt. Ja. Altså, de bliver kastet faktisk rundt derinde, Logan Marshall Green og jeg kan ikke huske, Daniel Deadwyler derinde i. Ja. Så jeg havde ligesom en fornemmelse af at sige, okay, hvis det her det er Evans, så må det jo være et eller andet med nogle effekter og nogle droner og sådan noget, der flyver rundt, ikke? Ligesom Michael Bay's ambulance der. Det er der jo teknologien til at kunne gøre, hvis det var. Ja, så det antog jeg bare, men jeg tager dine ord for, at det, altså, nu har jeg også set den i anden gang, at det virker sgu som om det er for meget CGI. Uanset hvad, så er det jo også lidt ligegyldigt, ved at våge påstå, ikke? Også fordi hvis det ser kunstigt ud, så er det jo den effekt, den oplevelse, man har, ikke? Så... Ja, og der kommer på et tidspunkt et enkelt luftskud, hvor man kan se, det er naturligt det her, og som et droneskud, og det stikker bare så meget ud, fordi det ser jo ægte ud, men for hver ellers gang, så er det bare noget, der ikke rigtigt er der. Ja. Der er også en sekvens, hvor det er, at vi får den her triadeleder, moderen til Sui, som er blevet slået ihjel. Hun mødes med sin sjovhårede eksperthåndlanger ude på gaden. Lyset er way off. Man kan se det, der sker i baggrunden. Det er ikke rigtigt, der. Altså baggrunden er ligesom lidt flad eller duset. Det vil sige, det er igen bare sådan noget, en soundstage-væg, hvor de har sat noget ind derpå. Ja. Og det er overhovedet ikke naturligt lys, de står i. Finalescenen også, hvor den endelige konfrontation er mellem Tom Hardy og en anden karakter, det ligner også, det er skudt 2 forskellige steder. Den ene halvdel er skudt ude i den virkelige nattehimmel, sikkert med nogle sætlys på os. Den anden del, hvor man kigger på Tom Hardy, den er filmet inden for et sted, fordi lyset på ham, det er helt anderledes, end hvordan det ville se faktisk ud. Ja. Der på et tidspunkt også, man får et langt one-take på et tidspunkt, som kunne være rigtig fedt. Men det starter også med en karakter, der går ud fra et tog, og så følger man deres kamera, der ligesom bevæger sig gennem den digitale by, og et tog igen, og så går det ned på gaden, bliver en ægte gade for så vidt, og ser Tom Hardy sidde inde i bilen, og i det Tom Hardy træder ud af sin bil, står man med kameraet bag ham, han kigger sig lige over skulderen, fordi der kommer en bil kører forbi. Jeg må simpelthen spole tilbage og gense det 3-4 gange, for jeg er ret sikker på, at den bil, der kører forbi ham, den aldrig var der.
Jeg er rimelig sikker på, at den SUV, der kørt forbi der, den har overhovedet ikke været der. Nej. og igen, så er det bare sådan en, hvorfor? Altså, man kan føle, at det er den hurtige, nemme måde at gøre det på. Men det giver, jeg synes, det giver enormt meget bagslag, når man sidder og ser det for seeren, at det giver netop en følelse af, at det her, det er ikke autentisk, det er ikke håndgribeligt, det her. Ja. Og det ødelægger rigtig meget for det. Jeg synes, det er en actionfilm på sådan lidt det jævne under middel. Det, der ligesom altså hjælper den, det er igen bare de her kampscener, som er ikke nødvendigvis eller tilnærmelsesvis lige så ekvilibristiske, som de er i The Raid, men der er i det mindste noget pondus over det. Der er et ordentligt slag hver gang, at et skud bliver fyret af. Jeg synes også særligt i den store sidste actionsekvens, der begynder jeg der at fornemme rigtig meget, hvordan Evans han ligesom giver nogle små ryg med kameraer, som gør, at hvert slag eller spark, det er som om det får en ekstra effekt, fordi han lige giver et lille twitch med kameraer, så det gør, at det føles som om, at hvert slag ligesom får lidt ekstra effekt. Og det er mega fedt. Det er mega fedt. Jeg snakker også med en kollega, som sagde, jamen til sidst så bliver det bare for meget. Altså fordi der bliver det jo også sådan, altså blodet der bare sprøjter ud, og der er også en på klubscenen, der får fat i en kødhakker. Because fordi that's what you bring i Wales. Det er der på klubben. Ja, det er der på klubben. Ja. Fuck knivene, vi tager fandme en kødhakker, man. Hvor hun ligesom mejsler nogen ned, også en karakter, og det sprøjter ud, og det giver også en rigtig splatlyd. Ja. Så det bliver jo sådan lidt grotesk tegneserieagtigt også. Og der er lige nogen, der fyrer noget penkaxilak af, hvor de bare vifter helt meget med armene. Ikke? Det er jo ligesom kritikken af Raid, ikke? Det er, at det er meget sådan vift med armene. For ligesom der er nogen, der begynder at kritisere nogle fodboldspillere for running around a lot and looking busy. Og det er måske lidt det samme, ikke? Også, at man ser ud, som om man har mega travlt, og det gør, at man tænker, wow, han er god, ham der. Ja. Og sikkert over, se hvor vildt det er, de laver der. Jamen, de bevæger sig bare helt vildt meget. Wow, hurtigt, ikke også? Ja. Men kunne du lide actionsekvenser så, Jens? Gjorde det noget for dig, eller var de stadigvæk bare sådan, jamen det føles jo, det er okay, men jeg har da set bedre? Jeg har set bedre, ja. Jeg synes bare ikke, jeg synes, Tom Hardy er egentlig det største problem, jeg har med filmen. Det overrasker mig lidt. Jeg tror faktisk, jeg når op til et punkt, efter jeg har set filmen for anden gang, jeg tænker, jamen er det fordi Tom Hardy i virkeligheden ikke er nogen god skuespiller? Det er ligesom om, at han spiller den der sådan en introverte, mumlende mand hver eneste gang, ikke? Og jeg har lidt fornemmelsen af også, at han ligesom ødelægger mange af de film, han er med i, ikke? Hvordan Venom måske egentlig havde været bedre, hvis det ikke havde været Tom Hardy, og jeg kan egentlig ikke rigtig se nogen roller, hvor jeg egentlig kan fremhæve Tom Hardy, ud over måske Bronson, ikke også? Ja, altså nu sidder jeg lige med hans liste af seneste film. Han har også lavet et par tv-serier selvfølgelig her inden for de senere, og Mobland er han jo aktuel i lige nu her. Jeg kan godt lide ham i Peaky Blinders. Du kan godt lide ham i Peaky Blinders, der er han også god, lige præcis. Men den rolle, den kom også på et tidspunkt, hvor det netop var Hardy Mania. Altså det var altså en tid, hvor det var, at he could do no wrong, føltes lidt som i hvert fald. Ja. Men nu er det Havoc, så var det Venom The Last Dance sidste år. Bike Riders synes jeg egentlig, han er god i som en del af et ensemble. Ja, det synes jeg ikke. Nej. Det synes du ikke? Nej. Jeg gider ikke liste nogen, hvor han har sådan en lille uncredited ekstra rolle. Det var han åbenbart i Matrix Resurrections, var han lige åbenbart med, og han var også en eller anden FN 926 i The Last Jedi, men fuck nu det. Han spiller Venom også i Let There Be Carnage Venom. Så spiller han Al Capone i Capone, den her Just Trank film jo, ikke? Det er rigtigt. Hvor han skider bukserne. Apropos, som du nævnte før. Han starter i Star Trek nærmest, ikke også? Kan det ikke passe? Over Patrick Stewart. Jo, lige præcis. Det gør han nemlig som en skurk. Ja. Shinzon, Star Trek Nemesis i 2002. Ja. Men så efter Capone, så er det jo Venom. Og så er det Dunkirk som Farrier, hvor han jo har en meget lille rolle. Han er rigtig god i den her lille rolle, men det er en meget begrænset rolle. Han er maskeret igen, ja. Så er det The Revenant og Legend, hvor han spiller tvillingebrødre, Ronald og Reginald Cray. Og så kommer der Mad Max Fury Road i 15. I 15, der udgiver han 5 film, ser det ud til. Ja. Child 44 også. En film, der hedder London Road, som jeg ikke synes, jeg har hørt om. Men det er ligesom, det virker til, at det ligesom er 15. Mad Max Fury Road, The Revenant. Og det er 10 år siden. Det er 10 år siden, at det sådan har været rigtig, rigtig godt. Men jeg er helt enig, at det kører ligesom meget på den der sådan, jamen Tom Hardy, han er jo god, hvis vi lige ser bort for, at det faktisk er 10 år siden, det sådan har været sindssygt godt, måske.
Det kan da godt være nogen, der vil ligesom stikke lidt skråt over og sige, at han er jo fantastisk i Venom, men det er noget helt andet, vil jeg sige. Han er jo helt sikkert en meget ekscentrisk skuespiller, så han er jo på en eller anden måde sådan han er den type kunstner, som træffer nogle specielle beslutninger, som kan betyde rigtig meget, men som også bare kan falde fuldstændig til jorden, ikke, som det gør i Havoc. Ja. En af de beslutninger, han for eksempel tog, det var ligesom at lave den der cirkusstemme til Bane, ikke også, i Batman. Eller Dark Knight Rises. I was molded by it. Ja, præcis. Og det er virkelig fantastisk. Synd for amerikanerne, der jo ikke kunne forstå, hvad han sagde, fordi de ikke havde nogle undertekster. Ja, og stakket dem. Ja. Men her i Havoc, der er nogle enkelte øjeblikke, hvor han ligesom får lov til at råbe, I'm a cop, siger han ikke også. Ja. Og så er det sådan, okay, altså nu sker der noget, der bliver leget lidt med det, ikke? Han prøver på et tidspunkt, det lyder som om på et tidspunkt, at han prøver at lave sådan en Boston-accent, og så lægger han det fra hylden igen. Ja. Ja. Han går også ret meget bare rundt og banner lidt af folk i filmen her, synes jeg. Ja, jeg kan slet ikke mærke ham, og han ødelægger ret meget af filmen, ikke? Også fordi jeg køber slet ikke det problemer, som jeg siger, som vi vender tilbage til spørgsmålet, de her actionscener, ikke? Der er måske lige en enkelt gang, hvor sådan en ret komisk scene, ikke? Hvor han bare kommer flyvende inden for billedet, ikke? Og til sådan et dropkick, ikke? Den skulle præcis den scene vil jeg nemlig gense for klubben, fordi den synes jeg faktisk var ret fed, da jeg så den første gang, fordi det bare kommer sådan, flyver han lige ind fra siden og vælter en, eller han stuntman gør måske. Ja, det ser bare ret fedt ud. Kort for inden der har han også sådan taklet en lige på hele, så de også flyver op og næsten ud over kanten også. Ja. Klubscenen der, det fik mig til at tænke på, fordi det sker ret lang tid, at der er nogen, der kæmper derop, indtil der så er en, der falder ned på gulvet. Hvor man opdager, at resten af klubben, de danser videre. Ja. Jeg har svært ved at tro på, at de ikke har opdaget, hvad der foregår ovenover dem lige der på første salen. Okay, du er ikke John Wick-mode der? Ikke helt. Okay, i John Wick synes jeg, det er jo ret fedt, når ham og Common, de går på en subway station, og lige så stille skyder silencers efter hinanden. Ja, også der, hvor en fatsuited Scott Adkins slås på den tyske natklub, der, ikke også? Men det tager jeg med, fordi det er i Tyskland. Der er de sgu hardcore. Der er de fandme det er techno-viking og sådan noget der. Ja. Det er fandme okay. Ja. Historiemæssigt, så er den jo også bare ret indecisiv, som du siger. Der er overdrevet meget plot i forhold til, hvad den egentlig gerne vil, og den er jo egentlig baseret lidt op på sådan en rigtig old school setup med en rookie og en veteran, der ikke rigtig gider hende. Den her, hvad hedder hun? Ellie, ikke det, hun hedder? Jessie May Lee. Og jeg synes, Timothy Olyphant, han spiller en anden politimand, Vincent. Jeg synes faktisk, han er god i en rolle, hvor han ikke får en skid at gøre. Altså, han får ikke en skid at arbejde med. Men han er faktisk sindssygt god, som en lidt sådan hunched over, sådan, virker sådan lidt træt af dage, lidt en høj, slank starut, meget altså stærk kontrast til Hardy, sådan runde gorilla-krop der, ikke? Ja. Med den her høje, ranglede mand. Så han er vildt god i en rolle, der igen virker til enten at være underskrevet eller klippet helt, altså i stykker næsten måske i reshoots. Men jeg synes faktisk også, at han er ret god. Men altså, jeg sad også flere gange og sådan, hvad fuck var det nu med Force Awakens på mig? Altså, hvorfor har det nogen betydning, det her? Ja. Og på grunden til, at den her triade tror, at det er hans søn Charlie, der måske har slået triadelederens søn ihjel. Det er fordi, der er en videooptagelse, hvor det er, at man ser ham og en anden karakter løbe ud fra lokalet, og i hånden holder de en single sådan pistol. Og jeg tænkte først over det nu, da du lavede din intro, og tænkte sådan, men så de ikke drabscenen? Var de ikke bevidste om, hvor havet det var? Det, der skete der, det er fandme ikke sket bare med sådan en pistol, der måske har, jeg kender ikke nok til pistoler, men det var ikke en 6-løber i hvert fald. Den havde måske 12 skud i bøssen eller et eller andet. Det var plukket helt igennem jo. Ja. Med rifler. Så hvad de ligger i, at det er ham, de skal have fat i, triade-folken her. Det er på et tyndt grundlag. Det er jeg altså nødt til at sige. Det er et tyndt grundlag, men der skal jo være nogle konflikter. Der skal være noget konflikt. Ja, det skal der åbenbart, ja. Men umiddelbart så er jeg ret skuffet over det. Jeg synes, det var lidt ærgerligt. Jeg synes, det var virkelig en film, vi har glædet os meget til. Ja. Jeg synes egentlig også, teaseren til den, jeg startede med, så spændende ud, men den holder overhovedet ikke i sidste ende. Ikke særlig godt. Igen, jeg synes, kampscenerne er okay, men den er mindre god, end hvad den skulle have været. Ja, altså, det var jo det, man havde lidt forfændet, ikke også, da Raid 2 kom, ikke? Det var at sige, okay, altså, den er god, og den har nogle action-sekvenser, som The Raid 1 ikke har, eller den første Raid ikke har, men der er bare noget virkelig, virkelig dejligt ved de der sådan meget, meget isolerede fortællinger, ikke også, hvor man ved, at
nu skal Iko Uwais bare bevæge sig igennem det her højhus og slås en hel masse gange. Ja, det er præcis. Og det er jo igen ikke en film med særlig meget plot, men det er bare så simpelt, og det er underholdende at bare se, hvordan hvordan han kommer fra A til B. Ja, det er jo, man kan sige, det er jo John Wick, ikke også? Ikke? Ja. Det er jo bare det. Vi skal bare fra set piece til set piece, og så ligesom nyde håndværket, og det gør man i høj grad. Ja. John Wick er du er også ligeglad med handling i stor stil, ikke? Ja. På tværs af 4 fucking film, ikke? Så er det bare sådan, okay, så er der noget med nogen, at de hjemløse har et netværk. Har du set, der kommer en dokumentar om Wick-filmene? Nej. Wick is Pain. Wick is Pain? Ja, hedder dokumentaren, ja. Der kommer den, så kommer der Ballerina. Ja. John Wick Presents Ballerina, så kommer der også, så var der en animated series også, var det ikke sådan? Jo. Men de kan slet ikke få nok. Og så kommer der så sikkert også en John Wick 5, hvis de kan få ham til at genopstå. Ja. Baba Ganoush, eller hvad fanden de kalder. Ja. Jo, men lav der en prequel eller sådan noget. Ja. Det kommer jeg til at tænke på nu med den her Harry Potter-serie, sådan sammenlignet med Star Wars og andre sådan helt definerende IP'er i det nye, altså det seneste århundrede her, eller i det 21. århundrede, hvor velholdt de har gjort det, eller det er selvfølgelig J.K. Rowling, der holder, men der har jo ikke været nogen animationsserie. Der har været filmene, og så har det været det. Der har været noget teaterstykke. Der har selvfølgelig været Fantastic Beasts, men der har jo ikke været den der så total udpersonering af IP'en. Nej. Det er egentlig lidt vildt. Warner Brothers, de har presset. De har sovet lidt på deres IP'er på en eller anden måde, ikke? Ja, det må man sige. Ja. Det må man sige. Nå, men her kan man se på Netflix. Det lyder ikke til, at det var en stor anbefaling fra vores del her i hvert fald. Nej. Men så er der en stor premierefilm fra ugen her. Marvel er vi tilbage med Thunderbolts. Ja. Den tager vi at snakke om nu. Skal vi dele lidt om, Jens? Skal vi tage lige sådan en overvejende snak om, hvad vi synes om den, og så lige lave sådan, nu tager vi og snakker frit for leveren. Det kunne jeg faktisk godt tænke mig, fordi det vil jeg egentlig gerne, hvis det er. Det er godt, ja. Du kan næsten ikke snakke om film uden at spoile dem lidt. Nej, men det er fordi, jeg nyder bare friheden ved bare at kunne snakke om film. Ja. Det vil jeg sige. Særligt med de film, der har det er jo bare nogle karakterer, nogle begivenheder, som man egentlig bare gerne vil dykke lidt dybere ned i. Ja, det er også det bedste for lytteren jo, fordi der vil sidde nogle lyttere og har set filmen, og så ligesom gerne vil høre det. Ja, og så gå nu lidt mere i detaljen. Og så vil der se nogle lyttere, der ligesom bare lige skal høre om det er noget, de burde se. Ja, det er derfor jeg tænker, så nogle gange er tilbage. Nogle gange så laver vi lige en todelt. Det gør vi lige i dag. Og det gør vi i dag, ja. Det gør vi i dag. Så lad os starte med at høre et lille klip fra Thunderbolts. Hi, Dad. Sorry about the wait. Was on an important call. Highly classified. Lot of work. Many irons in fire. You feel fulfilled? Oh, yeah. Yeah, so full. So filled. But why do you ask this? What brings you here? There is something wrong with me. In emptiness. I'm just drifting. And I don't have purpose. I thought throwing myself into work was the answer. It's a hard knock life for en enlig legemorder, Svend, antihelt, der potentielt gerne vil ses som en helt. I Thunderbolts stjerne tager vi udgangspunkt i Jelena Belova, der uden sin adopterede storesøster i form af Scarlett Johanssons Black Widow og uden sine adoptivforældre spillet af Rachel Weisz og David Harbour, tilbage i Black Widow, David Harbour er med tilbage her, føler sig ret alene i verden, mens hun påtager sig den ene mission efter den anden, som hun får udstukket af Valentina Allegra de Fontaine, spillet af Julia Louis-Dreyfus. Jeg måtte lige søge, det var en karakter for tegneserierne? Ja, det var en karakter. Det er der også, ja, okay. Det er det simpelthen, ja. Da Jelena udtrykker ønske om at træde mere frem i rampelys og blive en ægte, en helt, der gør godt, sendes hun på en sidste mission, hvor hun skal spore den. Og her skal du hjælpe mig lidt, Jens. Hvad vil du sige, at Hannah John Kamens karakter Ghost gør på dansk? På engelsk så facer hun jo, hvilket vil sige, hun ligesom sådan forsvinder kortvarigt for så at optræde et andet sted kort efter. Ja. Hvad gør hun på dansk? Ja, det er et godt spørgsmål. Hvad jeg har skrevet? For at spore den facerne,
Spørgsmålstegn. Ghost. Ja. Jamen, det er da bare godt ord. Facen, ja. I må molekylere sig selv. Det forstår vi alle sammen nemlig. I hvert fald så forsvinder hun, og så dukker hun op et kort vej et andet sted. Ja, fordi hun, det er jo netop ikke en teleport, vel? Altså, det er jo, hun gør det, som Shadowcat også gør fra X-Men. Ja. Men Shadowcat gør så ikke nødvendigvis usynlig. Det gør Ghost. Det gør Ghost, ja. Og Ghost husker vi alle sammen fra Ant-Man 2. Ant-Man and the Wasp. Det er den mest forglemmelige Marvel-film. Jeg aner ikke, hvad der skete i den film. Jeg kan simpelthen ikke huske det. Nej, det er... Hvad er det? Jeg tror, Walton Goggins er med i den, faktisk, hvis jeg ikke husker det. Han er med i starten, ja. Men hun skal i hvert fald spore Ghost ved et hemmeligt anlæg ude i ørkenen. Kort efter der ankommer også US Agent John Walker, spillet af Wyatt Russell, som vi alle sammen husker fra Falcon and the Winter Soldier til. Og da de finder en ukendt mand ved navn Bob i anlægget, så begynder spørgsmålene at melde sig. Alt imens forsøger Bucky Barnes, Winter Soldier, at lægge heltegerningerne fra sig ved at være trådt ind i politik, som vi jo senest så i Captain America 4, Brave New World. Men de lange sagsmapper føles lidt langsomlige for den superstærke og flotte Bucky. Thunderbolts stjerne, og så stopper vi med at sige det herfra, tager formlen, som vi kender, med en gruppe umage karakterer, helte og antihelte, og beder dem at arbejde sammen for et større formål. Alt imens en ukendt og umådeligt stærk modstander langsomt giver sig til kende. Filmen forsøger sig lidt klassisk, med en snert af virkelig følelse for kort derefter at underkuttes med en joke. Eller hvad, Jens? Er Thunderbolts gammel MCU-vin på nye flasker, med en smag af noget genkendeligt, der luner lidt på tungen? Smager det af kedelig genkendelighed, selvom det måske er bedre end de sidste par årgange i film? Eller bliver vi faktisk præsenteret for noget, der føles nyt her? Ja, det gør vi. Det kunne godt gå hen og blive den mest sådan vedkommende MCU-film overhovedet, den her. Og hvorfor så det? Jamen, der er jo noget at fortælle, ikke, i den her. Hvad det hun hedder, Joanna et eller andet Cole eller sådan noget, hende der var showrunner på The Bear og sådan noget. Hun har været med til at skrive filmen, og hun har også været med på BoJack Horseman og sådan noget. Okay. Det må man sige, der er ligesom om, at The Bear har fået så stor en indflydelse på amerikansk kultur, at det skal fylde ind over, ikke? Altså hele den der med Eben Moss Bacharach, der står og laver mad i begge Fantastic Four-trailerne, ikke også? At det er som om, at det er bare en reference, der skal fyldes ind, ikke? Så MCU, de har omfavnet The Bear. Ja. Så ja, jeg har set den 2 gange. Har du set den 2 gange? På den her korte tid, ja. Jeg så den i dag bare igen, fordi da jeg ser den første gang, der sker der noget helt vildt. Eller, jeg ved ikke, om det er helt vildt. Nej, det er ikke helt vildt jo. Men jeg blev bare, man kan sige, enormt overrasket over, hvad det egentlig var, filmen gerne ville. Meget tidligt i filmen, så er der to figurer, der diskuterer, lige pludselig nævner Kierkegaard. Ja. Og så er jeg sådan, okay. Jeg tænkte nu kilder I det helt rigtige sted. Jeg tænkte i hvert fald på dig, da det sker. men det kan man jo altid gøre. Man kan godt lige slynge ud noget med, okay, altså det er jo eksistentialisme 101, ikke at sige, okay, moral er lidt subjektivt. Men i det øjeblik, at Jelena og Bob, de så har en dialog og ligesom sætter hans sådan indre konflikt i gang, så er the tears allerede flowing. Altså, fordi så ved jeg præcis, hvor filmen skal hen, og så er det bare scene efter scene efter scene, indtil jeg bare virkelig sidder og bider mig i knorene, og det fosser ud af tårkanalerne. Ja. Wow! Ja. Hold op. Så jeg kan ikke, du ved, og det skete ovenikøbet også, da jeg så den igen i dag. Jeg var nødt til at se den igen, fordi jeg var helt wrecked første gang jeg så den. Det vil sige, jeg kan jo ikke sige, om den her film er vanvittigt god. Jeg synes, at jeg så den igen. Der er rigtig mange ting, der fungerer i filmen, og det kan vi så snakke videre om. Så det er i hvert fald en film, der rammer mig, og jeg tror også, den rammer rigtig mange. Altså, fordi det er sådan helt enkle skildringer af, hvad det vil sige at være ensom, hvad det vil sige at mangle connections, hvad man ligesom laver, når man er ensom, der med, jeg sidder bare og kigger på min telefon dagen lang, ikke? Altså, og der er også en figur, altså den laver sådan en rigtig fed finte, hvor Avengers Age of Ultron havde det der med at sige, okay, nu skal vi lige dykke ned i de her forskellige menneskers psyker. Så gør Thunderbolts det samme, ikke? Apropos det der med gamle vin på nye flaske. Den kan godt lide at lege med Avengers på alle mulige måder.
Men den har et godt greb til også at dykke ned i de her figurers psyke, og der er så en af figurerne, altså US Agent der, John Walker, når vi ligesom ser hans sådan traume, så bliver det også lige pludselig enormt autentisk og real og sådan noget, og meget, meget atypisk MCU, ikke? Fordi det er bare sådan en helt low-key, her er en mand, der ligesom er i dyb krise, ikke? Og kan ikke få familielivet til at hænge sammen. Nej, lige præcis. Ja. Personer ud. Fuck, man, den film, altså. Ja, altså filmen, den mister jo lidt mig fra starten af, fordi den allerførste scene, det er jo Florence Pugh, der står på kanten og siger sådan, there's something wrong with me. Og det er jo bare, jeg synes, det er lidt forkert, at man bare får Florence Pugh til at sige det, for der er ikke noget i vejen med Florence Pugh. Jeg synes, det er lidt forkert, så den mister mig allerede lidt der. Ja. Jeg synes nemlig også, at filmen, den prøver ligesom, det føles meget som om, den prøver lige at gå et spadestik dybere, sådan emotionelt, og det taler, altså de har jo fundet noget at ramme ind i, script-wise, der taler meget ind i nok rigtig mange menneskers oplevelser af livet i forhold til netop ensomhed. Ja. Og så har jeg ligesom plottet lidt ud på de her forskellige karakterer. Jo så primært, eller mest i fokus er jo så Yelena, Florence Pughs karakter. Hun er filmens hovedperson, og så er der de andre omkring. Ghost får vi desværre ikke så meget udforsket undervejs i den egentlig, som kunne have været spændende, er en, der vitterligt kan forsvinde, og hvordan... I wonder what that's like. Ikke? Så skal jeg vide, hvordan det er, og har det nogen indflydelse også på, at sådan, man forsvinder ud af noget, ud af forhold. Okay. Men det synes jeg er enormt spændende, at de gør det, og jeg kan også mærke sådan i den store klimatiske sekvens undervejs til sidst. Og jeg spoiler ikke noget. Du prøver at lade være. Ja. Men den store klimatiske sekvens, der ligesom forløser det hele, der kunne jeg også godt lige mærke sådan en lille Gibson. Hvad er det? Hvad er det, de laver nu? Jeg kan da godt mærke et eller andet her, der er rart. Ja. Sådan føles lidt fremmed med de her folk, som man sidder og ser på i den her verden. Ja. Men jeg kunne faktisk godt have brugt det, at de gjorde det endnu mere. Jeg kunne godt have brugt det, hvis de rigtig gerne ville det, så tror jeg, de kunne have gjort det endnu stærkere i min optik. Men jeg synes overvejende set så absolut, at Thunderbolts er en af de bedre. Nu kigger jeg igen lige sådan på en liste af film. Jeg synes så absolut, det her, det er... For mig, altså, jeg kunne rigtig godt lide Guardians of the Galaxy 3, men den bygger jo meget... den her bygger selvfølgelig rigtig meget oven på alle mulige andre titler, som jeg også giver udtryk for i min intro. Men den her føles på en eller anden måde mere som noget nyt, end hvad Guardians of the Galaxy gjorde. Altså, jeg synes helt klart, at den her, sammen med Volume 3 der, er de to bedste film i... Det er jo så fase 5, de er i gang med nu her også. Og den er også, altså... Den er top 3 tilbage for Spider-Man No Way Home, delen af de film, der er udkommet siden da, synes jeg. Så altså, jeg er meget positivt stemt over den. Den er... Jeg var inde og se den med Martin, og vi snakkede lidt om den på vej ud også, at det er jo egentlig en historie, der er ret simpel. Vi starter meget bare on the go, og så sker der bare ting undervejs, uden det nødvendigvis. Det føles egentlig som om, at tingene de ligesom bare sker undervejs, og det hele tiden rykker sig lidt undervejs. Ja. Men at der ikke nødvendigvis er sådan... Der er ikke nødvendigvis sådan den store... Altså, der er ligesom ikke den kæmpe store fortælling, den prøver at ramme ind omkring. Det er jo en meget personlig fortælling omkring det her, med ensomheden ligesom dykker ned i og griber fast i. Men hvordan tingene ligesom udvikler sig og sådan noget, det føles meget let på tog. Og det kan jo godt være en feature snarere end en bug, at den ikke er svær at følge med i. Og det synes jeg jo... Jeg kunne godt lide den. Altså, jeg synes egentlig ikke, det var noget, der... Det var ikke noget, der frustrerede mig i hvert fald, at jeg sad og tænkte, at det her, det virker som om, at tingene, de sker lidt let undervejs også, og så pludselig så kommer Bucky med ind. Det gør, at de kommer herhen, og så bliver de bare inviteret op til at tage en snak med Fontaine, og det ene og det andet. Men jeg synes også, at filmen den er rigtig god til at give plads til de her forskellige karakterer. Jeg er overrasket over, hvor godt David Harbors The Red Guardian fungerer på mig, med hans komiske indslag. Ja. Altså, i Black Widow... Det husker jeg ikke som være noget, hvor jeg tænkte sådan, at det spillede mega godt for mig, men jeg synes virkelig, den humor, de har ramt for Harbour og Red Guardian i Thunderbolts, rammer super godt for mig. Og hvis ikke jeg sidder og griner, så sidder jeg i hvert fald og smiler over, hvor fjollet og altså omtumlet han virker til at være. Ja, det kan man se i traileren. Det er den figur, der gerne vil have det til at ligesom ske. Han er det optimistiske indslag, ikke? Også i den her sådan lidt depressive fest, der er. Lige præcis. Han, So filled. Ja, men han vil jo egentlig også rigtig gerne have et hold
samlet, så det er, at man kan gå ud og gøre noget sammen. Og der er jo, han er jo adoptivfaren for Florence Pugh's Jelena Belova. Jeg savner sådan, at hun får et codename. Jeg mener, i tegneserien, så bliver hun kaldt White Widow. Ja, det er træls, de ikke har codenames. Jeg mangler lidt, at hun har et codename. Fordi det har Walker, de andre. Han hedder jo US Agent også. Men det siger de aldrig rigtigt. Det siger de ikke, nej. Et tidspunkt, de siger egentlig bare, at han er sådan Captain America, siger de. Varsity copy, junior varsity copy af Captain America og sådan noget, ikke? Og det bliver han rigtig irriteret over eneste gang, og det er også lidt sjovt. Og Bob får selvfølgelig også et codename. Og Bucky, han bliver kaldt Mr. Soldier og Winter Soldier måske en gang. Men ellers er han bare Bucky, og det passer egentlig også meget fint. Men Jelena Belova, den ruller bare ikke lige ud af landevejen, synes jeg nødvendigvis. Så godt lige få et codename til hvornår inden vi ser dem næste gang. Ja, det er mærkeligt, ja. Skurken, der ligesom kommer undervejs, den er jo sådan lidt todelt, fordi Allegra de Fontaine, hun har jo skjulte hensigter. Og man hører det tidligt i filmen, at der er et særligt projekt, de som arbejder hen imod. Og der har været snak om, hvem det er, men det kan vi lige gemme til spoilersektionen lige om straks, så vi dykker direkte ned i det, hvis det er. Ja, det var en rolle, som Steven Yeun skulle spille på Steven Yeun skulle spille. Det er jo også fordi, det er jo lidt et beef-hold, der også er med. Fordi selvfølgelig så er det... Det er Schreier, instruktøren. Ja, lige præcis. Dick Schreier, der instruerede 6 af episoderne for Beef på Netflix. Og udover at det var Eric Pearson, der skrev det originale screenplay, og så Joanna Carlo, som du sagde, der kom ind og arbejdede på det også, så arbejdede også Beefs creator Lee Sung-jin også på nogle rewrites, da de fokuserede for meget på Black Widow karakterens baggrund til at starte med. Så ja, Steven Yeun var egentlig tiltænkt rollen som Lewis Pullman, han spiller. Jeg synes, Lewis Pullman er mega god i filmen her. Du sagde inden, jeg tror det måske du var sidste uge, sådan er dygtig Lewis Pullman. Jeg tænkte sådan, er han dygtig? Jeg synes ikke, jeg har set ham noget. Så var jeg tænkt sådan, jeg tænkte bare, i Maverick, der var han bare... Han var god i Maverick, men jeg har bare ikke rigtig set. Jeg har ikke set... Har du set hele Lessons in Chemistry med Brie Larson på Apple TV+? Nej, men jeg sad og kiggede, jeg skal da bare se alt, hvad han har lavet, Pullman, for ligesom at elske det mere, den her Nepo baby. Ja, fordi, lige præcis, Bills, sådan der. Ja. Men jeg synes, han er virkelig god til at skildre en karakter, der har multitudes, fordi han både virker enormt akavet, virker indelukket, virker trist, han virker sådan lidt cocky indimellem, eller sådan lidt, også kan gå ind på spidsen, og han leverer den karakter, han udvikler sig til. Jeg kender ikke særlig meget til den karakter, han ligesom bliver præsenteret for senere hen i filmen, men det, jeg kender til den karakter, synes jeg, han rammer enormt godt i min opfattelse af den karakter. Så meget positiv over for filmen her. Og min største issue, det er måske i virkeligheden om de mange film, der er gået forud, som har været flere af dem en del skuffende, og man kunne se, det har set grimt ud, været dårlig CGI. Der er kun en enkelt sekvens, hvor jeg sådan tænker sådan... Ja, det er on location, næsten det hele, ikke? Lige præcis. Og det der med, om barn den bliver sat så lavt, at man ligesom ens oplevelse, den bliver faktisk højere, end hvad egentlig er tilstrækkeligt. Det kan man sige. Det er nok der, min største hemsko er, for jeg har også lyst til at se den igen, for lige at få den der sådan... Jeg synes faktisk, det er godt, eller er det fordi, at jeg ligesom havde forventningen så lavt nede. Men der er en startsekvens også under, hvor det er, at Pugh, hun kører sin fortællerstemme, hvor det er, at vi bare får et skud ovenfra i en kampsekvens, hvor det er, hun ligesom går igennem en gang med nogle skygger og sådan noget. I jo et rigtig godt visuelt billede, der stempler meget godt ind med nogle visuelle scener hen i filmen også, tænkte jeg. Ja, altså man kan se traileren. Ja, lige præcis, så man kan se traileren. Og da det er, at Bucky så at sige træder ind som sin Winter Soldier-karakter lidt igen, det er også, altså det er en mega fed sekvens, fordi vi har lige været sammen med de her lidt sådan raballeragtige gutter, og der kommer ud fra det her anlæg og kører ud af ørkenen, og så de er sådan lidt, de er jo ikke A-team. De er ikke ligesom A-holdet. Og så kommer Bucky kørende bagfra og hjælper i en sekvens. Og hele den sekvens, hvor han bliver introduceret der ser man bare sådan, altså det er sådan, lige præcis. Han er helten. Han er en helt. Han er the real deal, ham, der kommer der. Og så er det bare så er det jo virkelig en Terminator-homage, de laver til ham også der, ikke? Med en shotgun og motorcykel og sådan noget. Og han ser pisse godt ud, det gør han godt nok. Ja, Stan med langt hår, Ja, det er præcis. Det er jo altså apropos Red Guardian og sådan noget, ikke? Så det er jo virkelig flot for Schreier, det her også, fordi at mere om noget andet, så kan han jo virkelig demonstrere, hvor dygtig en instruktør han er. Ja. Fordi vi har jo set alle de her skuespillere stort set lave den samme figur før. Ja. Dårligere. Stort set alle sammen, ikke? Ja. Og Schreier, han løfter dem.
alle sammen. Ja. Særligt John Walker, altså Wyatt Russell, synes jeg er mega meget bedre. Wyatt Russell er meget, meget bedre, og altså, det samme med Ghost, ikke? Altså, jeg husker bare, hvor tør og kedelig og sådan ensporet den figur var i Ant-Man og Wasp. Hun får mere personlighed i hvert fald. De får alle sammen meget mere personlighed og bliver rundet af, og der er sådan et vidunderligt spil mellem, at de kan godt være meget capable, de kan godt være meget sådan dygtige, og vi får den mængde exposition fortæller os ligesom nok om at sige, okay, det er derfor, de kan arbejde sammen på den måde, og det er chef's kiss, ikke? Og det kan jo kun være, fordi i de andre film, der vidste vi jo godt, okay, Robert Downey Jr., han tager sit spil videre med i de andre film, ikke? Så når det så er Russo-brødrene, ikke, så har de jo stadigvæk bare Robert Downey Jr., der spiller Tony Stark, ikke? Og det samme med Chris Evans, ikke? Men her der kan man jo virkelig se, at Squire, han har ligesom taget nogle B-figurer og ligesom hævet dem helt vildt op, ikke? Det ligger meget i manus selvfølgelig, men det ligger jo allermest i instruktionen, ikke? Ja. Og jeg synes fandme også, musikken er god, ikke? Altså, den er rigtig god. Der er et skud, hvor vi ligesom kommer ned fra jorden, og lige pludselig kommer op i luften, ikke? Og der kører der bare nogle stryger derudad, ikke? Og der er måske et sted, hvor det bliver meget sentimentalt, når vi har sådan et emotionelt klimaks, ikke? Hvor jeg bliver revet med, ikke? Fordi det er Pullmans sådan enorme skuespil sammen med den her enorme score, ikke? Det bliver måske overintenst, ikke? Men samtidig er også bare fedt, man. Men jeg vil også sige, at castet og ledt af Florence Pugh og se på hende fra sociale medier, hvad hun udtaler, det virker også rigtig meget som om hun faktisk er nyt. Altså, de har nyt at lave den her film, og men den også har været, den er også blevet udskudt. Den har haft 3 forskellige premiere. Den skulle være kommet i sommeren sidste år, den skulle have haft premiere senere, og så byttede den og Fantastic Four rundt. Ja. Men det virker til, at de faktisk synes, det har været fedt at lave den her film. Og det skinner igennem, synes jeg, i skuespil og instruktion og i humør, som filmen den ligesom efterlader en i. Ja. Skal vi tage spoiler-sektion, Jens, hvor vi bare snakker fedt for leveren? Ja, må jeg lige fremhæve Wendell Pierce også fra The Wire? Ja, lige præcis. Som ligesom anfører den her impeachment over for DeFontaine. Ja, bureaukraten, der forsøger at gå den rigtige vej for at komme... fordi hun er åbenbart CIA-chef, DeFontaine, eller DeFontaine. Valentina Allegra DeFontaine. Ikke noget la. Nej. Men han er også god, synes jeg, i en mindre rolle. Han er god, ikke? Og det er meget sådan nogle små finesser, ikke? Også med, hvor han lige latterliggør et eller andet, og så lige vipper lidt på hovedet, mens han siger commitment og defense, ikke? First responders, bla bla. Jeg synes, der er så mange gode replikker og one-liners og sådan... og sådan små ting med, at så siger John Walker noget, og så står Ghost og Yelena og griner ved siden af, ikke også, som der er nogle ret gode scener i virkeligheden, som får, man kan sige, sikret, at kvinder ligesom er on top på en eller anden måde, ikke? At John Walker, jeg synes, den måde, man har fået John Walker til at figurere ind i hierarkiet, er enormt godt, ikke? Og han er også ligesom den mere sådan usympatiske figur, ikke? Når de møder Bob og sådan noget, som fungerer skide godt. Ja, og jeg synes faktisk, at filmen den er god til ligesom at vise nogle forskellige måder, de kæmper på. Det er ikke bare den samme, altså det er ikke ens, selvom de jo ikke nødvendigvis er sådan over superpowered alle sammen. Det altså nogle gange er det de her helt larger than life karakterer, der er umenneskeligt stærke. Altså det er bare så støder bare sammen i luften, ikke? Og så sidder man dernede for, nå okay, men mens de gør det, så redder vi lige dem herover ved at løfte den her bus, eller whatever, eller løfte den her lille bil, så de kan komme ud dernede for. Nå, jamen lad os snakke lidt om filmen, så bare frit for leveren. Ja. Men i hvert fald en anbefaling, ikke også? 100, helt bestemt en anbefaling, en anbefaling. Men som sagt, jeg vil rigtig gerne se den igen, for at få den der følelse af, at er det så godt, som det er, at jeg føler det er, eller er det følelsen af, at det har været så dårligt, så nu bare det her, at det er bedre, det gør, at det er rigtig, rigtig godt. Men ja. Altså setpicen er jo ikke så stor, som vi er vant til, at der er jo ikke sådan vildt meget CGI og gigantiske monsterkampe og flyvende rundt væk. Altså man har jo prøvet at gøre det jordnært. Ja. Der er selvfølgelig nogle kampscener, som er godt lavet, som ikke har de der sædvanlige klip, hver eneste gang man rammer noget, ikke? Der er jo for eksempel den her vidunderlige Sentry-kamp, ikke, hvor kameraet holder sig på Sentry, og så ser vi bare, hvordan... meget, man kan sige, spejler enormt meget den der Superman-kamp fra Justice League, ikke? Jo, lige præcis. Ja. Det er der, hvor jeg får den eneste CGI-sekvens, som jeg synes var dårlig. Ja. Fordi det er lige da de angriber ham til at starte med, så
så kan man se, at han bliver ikke virkelig Pullman lige et kort øjeblik, hvor det er, at han bevæger sig på en måde, så han bliver helt let. Ja. Altså det er en unaturlig måde, kroppen bevæger sig på. Og det var lidt mærkeligt, fordi det føles ikke som noget, der krævede sådan en vildt stor koreografi, men der har været et eller andet behov for, at der skulle gøres noget andet, end hvad Pullman eller skuespillerne har været i stand til at levere lige der. Ja. Den måske største spoiler for filmen er i virkeligheden, hvad den der stjerne, Thunderbolt stjerne, nok betød. Ja. Fordi det får man først til at vide til allersidst, hvor det er, eller De Fontaine, jeg ved ikke, hvorfor jeg fucking det la med Allegra, hvor Fontaine, hun jo så, som har været en torn i øjet på København, der hedder La Fontaine jo. Det kan godt, nej, det er noget. Jamen, det har jeg aldrig været på. Nej. Det må jeg. Det må du prøve at se, ja. Der kommer jeg ind og siger, jeg vil gerne have en Allegra. Pis. Men hun har været en torn i øjet på dem igennem hele filmen, fordi hendes mål, det er ligesom gennem det her Project Sentry, at skabe et super menneske i stil af, Steve Rogers, selvfølgelig ikke, bare meget, meget overpowered. Power of 1000 burning suns. Ja, suns, ikke sønner, men ikke 1000 brændende sønner, men 1000 brændende sole. Er det ikke exploding suns? Exploding suns, jo, det er endnu vildere. Ja. Ikke bare burning, ikke bare suns, ikke burning suns, exploding suns. Ja, det er jo ret stærkt, det er ret stærkt. Og Sentry er, så vidt jeg ved, også bare en af de absolut mest powerful, altså kraftfulde karakterer i Marvels sådan helte-karakterunivers. Han har gået toe-to-toe vitterligt, fordi han nok er på størrelse med en tog med Galactus og sådan noget, også kæmpe væsen. Stærkere end Hulk. Ja. Som jeg sagde til Martin, den eneste gang, jeg ligesom har stødt på ham, hvor jeg har læst en tegneserie, det var i World War Hulk, hvor det er, at Avengers de ligesom prøver at få Sentry til at komme og hjælpe med at slå Hulk, der er kommet i power level, der gør, at han kan ødelægge hele jorden. Men Sentry, som det også er lidt i filmen forklarer det ikke helt på den måde, fordi filmens skurk, når det er, at Fontaine så ikke er der mere, det er jo så Sentry, da det er, at Sentrys onde side bliver lukket ud, som er The Void. Den leger lidt med det til at starte med, hvor man kan sidde sådan, hvis man godt ved det, og sådan, nå okay, ja, The Void, I teaser bare. Og så til sidst, så er det jo så The Void, karakteren, der kommer frem, som bliver skildret sjovt, lidt visuelt, bare ren mørke, og så med nogle lidt skinnende øjne. Ja, i tegneserien, der er det jo sådan et monster, der bor inde i Robert, hvad hedder han? Robert Reynolds, ikke også? Ja, men her, der har man så ligesom gjort det mere til sådan en manifestation af depression, ikke? Og det synes jeg faktisk er bedre. Altså, jeg kan huske, jeg har også set nogle iterationer, hvor det er meget lig Sentry, den gule dragt, men hvor den er lidt reversed, og så er den meget mørkerød og mere burning, hvis man kan sige det, eller mere rødlig i det, og det er så The Void i stedet for. Jeg tror også, jeg har set den, hvor det har været sådan, hvor dragten så er blevet mørkeblå sort også. Men det bliver jo så den endelige skurk, så at sige, i sidste ende, som de skal forsøge at bekæmpe. Hvor det er, man jo så ser de her skygger, som de bliver slået ud til at være, hvor den har virkelig sådan, wow, det gjorde de lige det, fordi der er en lille pige, som Red Guardian redder, og så kigger han over sådan, you're safe now, og så puff, sådan væk. Der sad jeg og tænkte sådan, okay, det gjorde de faktisk lige. Og så finder man så ud af i kraft af, at Jelena også går ind, at det faktisk ikke er død nødvendigvis, de træder ind i der. Det er bare deres værste mareridt, de kommer ind og genoplever. Ja, de kommer ligesom ind i nærmest en helvede jo. Ja, det virker det. Det er selve afgrunden, de kommer ind i. Genopfriske det igen og igen. Ja. Og den går jo lidt tilbage også og trækker på nogle der Black Widow baggrundshistorier også, som man også så i Black Widow for Scarlett Johanssons Romanoff-karakteren. At vi får det også for Jelena, hvad hun har måttet gøre for at stå, hvor hun står i dag, og de forfærdelige ting, som hun bærer med sig, men som mange af dem jo siger, det har de jo alle sammen i sig. Og det er også det, der i sidste ende ender med, at de kan nå ind til, Bob i hans kamp mod The Void i sidste ende der, ikke? Ja, der er en smuk måde at vende hele superhelte-historien på hovedet, ikke? Ved sådan at ligesom pointere, at det handler egentlig ikke så meget om det her with great power comes great responsibility, som har været Marvels jo, man kan sige, hovedfokus i lang tid, ikke? Siden Stan Lee han kørte det. Så her siger man jo, netop ved at give De Fontaine, ved at give hende den samme sådan, traumebaggrund, ved ligesom at sige, at hun er ligesom de andre, men hun har jo bare ikke fordøjet det traume på den ordentlige måde, eller de kæmper alle sammen, altså alle mennesker kæmper med et traume, ikke? Og så er det den måde, som man så ligesom lykkes med at bearbejde et traume, og hvordan man så bliver et bedre menneske. Og det er jo også en af grundene til, at jeg ligesom synes, at Thunderbolts
New Avengers bliver den mest sådan vedkommende Marvel-film, ikke? Fordi den jo måske mere end så mange af de andre film jo netop prøver at kigge på, jamen, hvad vil det egentlig sige at være et godt menneske, ikke? Ligesom at gøre noget godt for verden, ikke? Og det synes jeg synes, at Schweiger, han har et godt blik for det. Meget af de her dialoger, der er mellem Bucky og Wendell Pierces Congressman, ikke? Som også handler om at sige, okay, men det er jo sådan en klassiker. Systemet kan kun komme så langt, ikke? Ja. Man er nødt til at komme uden for systemet for at gøre noget godt, ikke? Og være den der selvtægtshævner, ikke? Det kommer lige sådan, det bliver lige plottet ind, ikke? Og så har vi det her med traumerne, og der er også en helt fantastisk scene, som er så perfekt realiseret, ikke også? En murbrok, der falder ned. Vi ser John Walker, han stiller sig op, han kan ikke bære den her murbrok. Og så ser man sig, jamen, der må være en af de her supersoldater, der lige kan komme og bære den for. Det er der ikke, jo, han er så selv en supersoldat, ikke? Men det er man så har vælger at få Ghost, som jo ikke har nogen styrke, at hun ligesom kommer hen og prøver at støtte op om. Ja, Belova heller ikke nogen styrke. Ja, det er det, ikke? Altså, så kommer supersoldaterne, ikke? Dem er der jo 3 af. Men jeg synes bare, den realisering af, at vi ligesom skal samle holdet om at holde den her murbrok op, ikke? It takes a village. It takes a village, det er den der, ikke også? Men det er jo bare så rent og så ægte, ikke? Og det er jo, igen, det siger noget om, at det handler ikke så meget om with great power. Det handler bare om, at we do what we can, ikke? Og we keep the good fight. Der er jo nærmest en scene, hvor jeg tænkte, gud, har hun lavet det sidste afsnit af sæson 2 af BoJack, fordi meget tidlig i filmen, så siger John Walker ikke, at man er nødt til at kæmpe hver eneste dag, ikke? Og de gør grin med at sige, at det er sådan noget Dr. Phil noget. Ja. Men det er jo, som jeg husker det er jo sådan, at sæson 2 af BoJack slutter, ikke også, med den her bavian, der ligesom siger til BoJack, han skal løbe hver eneste dag. Ja. It gets easier, but you have to do it every day. Yeah, you have to do it every day. Ja. Og det er også med addiction og sådan noget, ikke? Jo. Som han jo også lider af, BoJack. God sag, se den på Netflix. Ja. Altså for den tagen der, hun er jo lidt en kakelak, der bliver ved med at slippe udenom, som man prøver at gå kål på, men hele tiden finder en vej til ligesom at få det til at være, som hun gerne vil. Og som du siger, det er også, jamen, hun har haft det her barndomstravne med at se sin far blive skudt og opleve deraf, at jamen, for at kunne få noget her i verden og kunne være i kontrol, så er hun nødt til at have magt. Og hvis hun kunne skabe det stærkeste væsen overhovedet til at... Fordi Avengers, de siger det jo mange gange, Avengers are gone and they're not coming back. Ja. Are they not? Okay. Ja, får vi det at vide, hvorfor de ikke er der, The Avengers? Nej, altså det, som vi... Altså, Steve Rogers ved man jo er forsvundet. Captain America Sam Wilson er der i form af Sam Wilson, ja, men der er jo ikke nogen Avengers, så vidt vides i Dr. Strange må være der. Dr. Strange, men han er forsvundet sammen med Clea, Charles Theroux, og han har fået et øje mere. Klart, ja. Spider-Man er der ikke nogen, der kan huske, hvem er, så han er jo bare sig selv igen der. Thor han er ude og torden og kærlighed med sin datter et eller andet sted. Ja. Og hvem har været også i rummet. The Hulk har også været i rummet. Ham har vi ikke set noget tid. Jo, han har selvfølgelig fået en søn. Han har fået en søn. Været i gang med familieforøgelsen der, ikke? Ja. Hvordan det er foregået, det ved vi så ikke rigtigt. Ja. Så der er jo ligesom sådan, de er jo disbanded, ikke også? Ja. Eller hvad hedder det? Avengers Dismembered. Er der ikke en tegneserie, der også hedder det? Eller ikke Dismembered. Det er jo sådan, hvor man får arme og sådan noget fra hinanden. Men, Winter Soldier Dismembered. Ja, han er i hvert fald Dismembered. Ja. Det bliver han også undervejs her. Men de Avengers er der i hvert fald ikke, og derfor vil hun ligesom skabe den her Sentry, som hun jo så lykkes med. Men det er jo så bare... Det sidder man også og tænker sådan, det må der være nogen, der siger på et tidspunkt. Der må være nogen, der siger på et tidspunkt, at der er måske noget i processen med at få en person til at gå ind i det, der ikke har været ordentligt, hvis man tænker sådan, vi kan bare få en, og så er det perfekte menneske. Det er måske ikke en, der har været igennem, hvad Bob har været igennem, eller Robert Reynolds har været igennem, så man skal give de evner i virkeligheden, vel? Ja. Fordi det har måske en slagside, som det jo så viser sig også, ikke? Ja. Men hun jo alligevel ender med at slippe ud for under murbrokkerne lige til aller sidst ved så at afsløre netop det der, altså Thunderbolts, stjernens store hemmelighed om, hvorfor den der stjerne var der. Det er jo så fordi, at Thunderbolts, det egentlig bare lige var et andet ord for, at de kunne kalde sig New Avengers, som jo også er en meget kendt Marvel-titel. Ja. Så det er jo det hold. Helt andre, som nogle helt andre. Ja. At nogle af dem, Ghost har i hvert fald, ved jeg har været medlem af det også på et tidspunkt. Men det er Sam Wilson, der ledede The New Avengers. Ja, lige præcis. Ja. Og det er jo, og så kommer vi måske så i virkeligheden til
end credit scene, som er den mest spændende, hvor det er, at nu er de blevet etableret, men det lyder til, at de har fået nogle kontroverser med Sam Wilson, Anthony Mackies karakter, der er nogle uenigheder og uoverensstemmelser. Og en absurd end credit scene, der så spolerer en kommende Marvel-film på sin video. Jeg ved, at spolerer teaser. At den fortæller i hvert fald noget om, den fortæller ikke hvordan, men fortæller, at de kommer. Fantastic Four. I hvert fald ikke. Ja. Det var meget sjovt, da vi sad og så det. Så var der en, der rejste sig på forreste række, inden vi var inde og se den i sal 1 her i Odense på Banegårdsbiografen. Så var der en, der rejste og sagde, der kommer en til sidst. Og så satte sig ned igen. Og så sagde jeg sådan, fanden var det public service, det der. Jeg skulle lige til at gå ind og tjekke på Screen Rant. Det var da dejligt. Han bare lige... Jeg gik ud fra det, men det var fint, at han ligesom bare sådan, den kommer, bliv siddende, sagde han. Ja. Det var mega fedt. Men hvor de ligesom, nu er de blevet etableret, de har fået nogle lækre nye suits, nogle gode nye dragter, særligt Red Guardian, han har fået noget, der lignede noget, der var farligt brandbart, må man sige. Ja. Men nød livet som en del af holdet. Sentry var der jo så også, eller Bob, men, og det er jo det, der er med det nye Avengers-hold her. Det er, at de virker jo ikke til at være synderligt tilstrækkelige, hvis truslen den er stor nok. Så lige umiddelbart. Møder de en særlig powered galactic alien, et eller andet den stil, så har de ikke særlig gode muligheder. Med mindre de kan få Sentry bragt i spil. Hvis de brækker Sentry i spil, så er hele banen deres, netop på grund af, hvor stærk han faktisk er. Ja. Så, men det er jo det komplekse med Sentry-karakteren, det er, at i hvert fald tegneserien, som jeg kan forstå det, så er det, når at Sentry gør en god ting, så gør The Void noget tilsvarende dårligt. Så der er ligesom sådan der er en slagside, en faktisk slagside ved, hvad Sentry gør, at der også den onde side gør noget samtidig også. Ja, okay. Det er ikke sikkert, at de bringer det i spil i filmene der. Men der kommer der i hvert fald en besked om, at der er kommet et extra-dimensional aircraft in orbit, eller et eller andet den stil, in outer space, og så får de kastet op på skærmen, hjælperne med lidt hjælp fra Bucky. Og jeg kunne heller ikke lade være med at sidde og tænke sådan, ja, der var et 4-tal på siden der. Det måtte det næsten være. Jeg tænker sådan, Skrull, det har de vist efterhånden lagt i bunden, eller tilbage nu, og hvad skal vi over? Jamen, vi skal over i, at der skal ske noget med Doomsday og Secret Wars og sådan noget der. Så. Ja, det og vi skal federe, hvis det var Doom, der kom flyvende. Ja, præcis. Vi skal jo have noget Fantastic Four, og det har jo været spørgsmålet, hvordan kommer de til? Vi ved stadig ikke, hvordan de kommer til nutiden, fra den tid, det udspiller sig i deres film, men de kommer igennem rumskibet i et ormehul, eller et eller andet den stil, sikkert, ikke? Ja. Men det var jo Reed, der fandt på, at der ligesom fandt på det der interdimensionelle rejse, ikke også, og Council of Reeds og sådan noget i tegneserierne. Ja. Der er noget interessant ved Sentry, det er, at de kalder jo det her gamle Avengers-tårn, det bliver jo kaldt The Watchtower. Ja. I tegneserierne, der går Doctor Strange, Reed Richards og Sentry, de går ligesom sammen, fordi den eneste måde, de kan komme af med The Void, det er ved ligesom at sørge for, at alle har glemt, at Sentry findes, inklusive ham selv. Ja, lige præcis. Og der bygger de så Watchtower, hedder det ikke også, de bygger for alle til at glemme Sentry. Ja. Så måske er det. Men det er jo rigtigt, som du siger, at og det tænker jeg også meget over, da jeg så den her anden gang, ikke, at det kommer til at ligesom være et nødvendigt plotpunkt i den kommende film, og det kan jo ikke nærmest ikke udfolde sig på nogen anden måde, end at man siger, okay, de her Thunderbolts, de kan ikke gøre ret meget ved Doom og hans hold af onde Avengers. Men de kan ligesom de kan gøre ligesom de gode gamle Avengers gjorde, tage den store hissigprop, eller den store emotionelle Superman, ikke, og sætte ham på, og så lave The Sun's Getting Real Low, ikke? Ja. Men sådan en lidt mere avanceret udgave, hvor man så skal rejse ind i bevidstheden og slås med sine traumer. Man ved, altså man fornemmer det jo med det samme, hvis man er bevidst om, hvor det er Sentry ender undervejs i filmen, men man er bevidst om det med det samme, man ser, at Pugh og Pullman, de har noget kemi, de to karakterer mellem. Med det samme, at man får en Romanoff Hulk, sådan. Det er hende, der skal sørge for at lægge låg på ham, når det er, at han er ved at eksplodere, og det hele er ved at gå til helvede også. Det er sådan, det kommer til at være. Ja. Det var det også, men det blev forstærket af, at hele holdet faktisk var der lige til at kramme ham bagfra der, ikke? Ja. God bagvedkrammer. Det kan sgu altid hjælpe på det. Ja. Ja, men altså Sentry er en farlig karakter sendt hen til en Dr. Doom, vil jeg sige. Det vil jeg nok ikke være særlig tryg ved i forhold til, at han skulle manipulere ham, og så er det pludselig The Void, man har at håndtere, ikke? Ja. Idéerne er gratis. I skal bare tage dem.
Ja, I er jo i gang med optagelserne. Adam Warlock og Sentry, det er jo ret meget samme figur, ikke? Ja, fordi Warlock, han har jo også et, som hedder Magus. Ja. Også en ond side, ja. som er skabt også af det samme. Ja. Der er kun så mange idéer. Der er kun så mange idéer, ikke også? Men jeg vil gerne se, man vil jo gerne se egentlig Sentrys fulde kraft udspille sig på film, kunne jeg godt tænke mig også. Det er ligesom det værste, det er jo virkelig det værste ved Thunderbolts, ikke? Det er, at det havde været så oplagt, og man kan jo snakke i evighed om, hvad man gerne ville have haft i stedet for, men det havde været så oplagt at ligesom lige se Sentry være Superman. Ja. De undgår det jo heldigvis. De gør ikke Sentry til Superman, altså fordi i tegneserien, der er han jo ret meget, det her det er vores Superman, men han er ond. Så man kunne jo godt ligesom se ham være den helt, som det Fontaine gerne vil have ham til at være, ikke? Og så sige, okay, måske var det egentlig godt nok, og så kan man se, og så ligesom virkelig få, man kan sige, hele New York, den amerikanske befolkning, til at se, okay, der var alligevel en skyggeside til ham der, supergutten der. Måske skal vi sætte vores lid til nogen, der har knap så meget power, ikke også? Til low-level heroes måske lige i den her omgang. Ja. Men det bliver spændende. Fantastic Four til så premiere her den 25. juli, og det er jo i virkeligheden lige om lidt. Det er det, ja. Skal vi give nogle... Hvornår det Doomsday har... 26. Det er faktisk 26. Det er 26. De er i gang med optagelserne. De er gået i gang med optagelserne. Ja, er det ikke? Det er 26, ikke? Jeg har den lige her. Fantastic Four. Jo, Avengers Doomsday. Det er fra den dag, vi optager i dag, 1. maj, Jens, om præcis et år, om Avengers Doomsday i biograferne. Det var meningen, at Kang Dynasty skulle have premiere nu, ikke? Jo. I oprindelig planlægning. Ja, det mener jeg. Ja. Der er jo rygter om, at Jonathan Majors lige kort er med, hvor man så ser Doom slå ham ihjel, og det er derfor, der ikke er mere af ham. Der er mange rygter. Ja, okay. Skal vi give nogle tentakler til Havoc til at starte med, Jens? Ja. Hvad skal den have? 2 tentakler. 2 tentakler? Ja. Der gives ikke noget med haveloven. Der gives med haveloven. Man skal finde Gangs of London i stedet for at se det. Ja. Det er meget bedre, og det er det samme virkelig, ikke også? Det er også en flere, det er sådan en man kan sige, flere karakterer, flere bander, flere grupperinger, som ligesom konkurrerer indbyrdes, og en masse ekstremt voldelige actionsekvenser. Ja. Og knap så meget CGI, altså den er flottere. Det er jo Matt Flannery stadigvæk, der filmer Havoc, altså ham, der filmer alle de andre Evans-film, ikke? Ja. Så det er jo også underligt, at Flannery lige pludselig... Jeg kan ikke tænke andet end det er XYZ, altså produktionsselskabet, der har fucket med dem, ikke? Ja, okay. De har jo også lavet den der John Cena og... Idris Elba-film? Hidden Strike. Nå, hvor de spiller amerikansk præsident og premierminister, der skal bekæmpe nogen. Er det den? Ja. Den kommer på Prime Video snart. Ja. Jeg giver den 3 af 8. Jeg er alligevel tilpas underholdt af actionsekvenserne, og synes, det er udmærket. Og jeg tror også, måske også, det hænger sammen med, jamen altså, Raid-filmen er god, men det er jo ikke fordi, plottet nødvendigvis er så meget anderledes. Eller plottet er meget anderledes, men hvor simpelt det egentlig også er i virkeligheden. Der føler jeg, at man kommer fra actionscenerne ved en Gareth Evans film, og så bliver man overrasket, når det er Apostle. Og det synes jeg, han leverer i 2 sådan ret hæsblæsende sekvenser, som egentlig bare er hårdt pumpende, og der kommer noget liv i gaden. Ja. Men alt det her CGI-pis, det kan jeg simpelthen ikke fordrage. Når find dem på YouTube. God tid, gå ind og se kampsekvenserne, og så spring resten over, hvis det vil jeg også bare sige. Ja. Se den på Netflix eller YouTube med klippene. Clips. Get some clips. Hvor er du så på Thunderbolts, Jens? Det er så spændende at høre, hvor højt du er op der, når du sådan blev rørt. Ja, det ved jeg ikke. En personlig, meget, meget stærk oplevelse. Men altså 7 ud af 8, ikke også? Det er en film, der kommer til at nok ramme top 10, ikke også, når året om. Af andre grunde, end jeg ligesom har regnet med. Jeg forventede bare, at det her ville være Guardians of the Galaxy, ikke også? Ja, og også sådan lidt lavkonjunktur Marvel, ikke? Fordi der har ikke været så meget ryg på den. Men jeg har i hvert fald også haft følelsen af, sådan hele promoveringstiden har været... Den har været god, altså den har været spændende, der har været sådan en god boss på den. Ja. Det fortsætter vi det til. Ja. Som umiddelbart i hvert fald. Ja. Det var meget forløsende oplevelse at se Thunderbolts. 2 gange. 2 gange, ja. 2 gange. Ja. Jeg vil se den igen, inden jeg kan give den 6 af 8. Fordi jeg prøver meget at være bevidst om det her, som jeg har sagt nu et par gange. Er det godt, eller er det godt på grund af, at det sidste lange stykke tid har været så dårligt? Så jeg giver den 5 af 8. Men jeg var meget underholdt. Jeg synes, den var
sjov. Jeg synes, den var god til at levere nogle solide actionsekvenser, uden at det handlede om, at jorden er ved at gå under. Og synes, det var herligt at se en limousine blive flippet på hovedet, og sådan nogle praktikaliteter rundt omkring, og man får nogle karakterer, som måske i lang tid har følt sådan lidt afskåret, eller sådan lidt skubbet sådan til siden B-C-karakterer, komme ind og få hovedroller, og faktisk levere mega, mega godt, og give noget nærvær i nogle karakterer, som man egentlig ikke troede havde det i sig måske. Så det var en positiv overraskelse, helt sikkert. Ja. Den kan man se i biografen, garanteret det næste gode stykke tid. Thunderbolts. Ja. I næste uge, Jens, der er der også stadigvæk knald på, må man sige. Vi skal tilbage i godt selskab med Alex Garland, der sammen med Ray Mendoza, en tidligere marinesoldat, instruerer Warfare, der er premiere i den her uge i de danske biografer. Men Garland, der ved man aldrig helt, hvor meget han er involveret i det. Nej, jeg har hørt et interview, hvor han sagde, hvor det lød meget som om, at han var sådan måske lidt mere på sådan den der, jeg vil ikke sige sådan konsulentbasis, men sådan, at han var med til ligesom at være den guidende, ledende hånd, tror jeg måske. Ja. Det er jo vist nok så næsten endelig kommet frem sådan, at ja, det var ham, der instruerede Dredd. Så den kan vi i hvert fald godt tage med i rangeringen af Alex Garland-film. Ja. Han står som co-director i hvert fald. Det kan også godt være, at det er noget, som det hører man nogle gange om, at studier, de vil altså gerne have, at det navn står på, så der er en sikkerhed i omkring, at den her person kan levere i forhold til en førstegangsinstruktør, der er mest af erfaring med filmbranchen inden for stunts og sådan noget, Ray Mendoza. Men det er jo en fortælling, der fortæller hans historie, hans delingshistorie, fra et, jeg mener, ikke navngivet ikke mellemeuropæisk, og heller ikke østeuropæisk, mellemøstligt land. Det er Irakkrigen, er det ikke det? Jeg mener noget med, at de ikke nævner det. Det kan godt være, at jeg tager fejl, at de ikke nævner, hvilken en af krigene det er. Det kan godt være, det er Irakkrigen. Ja, men det er jo smart at undgå, fordi så man ikke tænke på alle de der sådan ubehagelige konnotationer, der var med den amerikanske her i lige præcis. Jeg kan ikke helt huske det, men det kan godt være, at de nævner det. De danske distributører har måske skidt lidt i sengen omkring den her film, ikke? Fordi jeg kunne forstå, at den jo er lavet med Atmos-lyd og sådan noget, men jo i hvert fald i Odense ikke bliver vist i den store sal. Nej, den skulle nemlig være en enorm, intens oplevelse, Warfare her, så jeg glæder mig meget til at se den. Også en af dem. Du havde jo Thunderbolts på listen, Sinners havde jeg på listen, og... Du mener auktion, ikke også? Auktion, Thunderbolts, du havde du på auktion, jeg havde købt Sinners og Warfare, så vi er lige en periode nu her, hvor vi får en del af de her film, vi har købt, og Martin han siger også, det kunne sgu være, at han skulle have købt Avatar i stedet for Michael. For at få nogle basører, eller for at få nogle ører ind på kontoen. Ja. Eller en eller anden tilfældig animationsfilm, som nok skal tjene en masse penge. Lilo og Stitch kan også bare købe det. Det skal nok tjene en masse penge. Det skal nok tjene helt vildt mange penge, også på merchandise. Og så kommer der en ny Apple TV Plus-serie, der hedder Murderbot. Endnu en gang har Apple ligesom fundet en eller anden bog, som de kunne så filmatisere, eller ikke filmatisere, jo gøre til en CV-serie. Lige præcis. Med en mand, der er lidt af et skarn og ser ud som en rigtig skov. Og som hedder ikke Stellan, men Alexander til fornavn. I hovedrollen som en AI bodyguard-robot, der så lader til at få selvstændig tænkning, ikke? Jo. Ja. Og det bliver hans ejer eller creator så opmærksom på. Ja. Det er sådan, ligner lidt sådan noget comedy sci-fi. 30 minutter per episode. Sort komedie, ja. Så den her premiere her er den 15. eller 17. maj måske, næste uge i hvert fald. Så den tager vi anmelder. Jeg ser, om jeg ikke kan nå det 10 episoder. Vi ser, om ikke vi når det i hvert fald. Måske ser vi det hele. Vi når så godt som muligt. Ja. Jeg håber også, nu har vi optaget en del episoder lige en gang i ugen. Snart så kommer vi til at optage 2 igen, så håber jeg, så glæder jeg mig til at fortælle lidt om min oplevelse af Last of Us sæson 2 eksempelvis. Ja, og vi skal have listen, ikke også? Hvor du har set Relaxer, og jeg har set John Tucker Must Die. Det er alle sidder og venter på det. At det endelig, om det ikke snart kommer. Det kommer snart. Ja, to klassikere, som har fået deres værtmæssige plads i vores kulturelle liv. Vi skal lige time det, og så er det lige det, og så skal det være, når at Jens han ikke har børnene, og at jeg skal også kunne komme hjem til Jens, eller Jens skal også kunne komme her. Og det skal, men lige om lidt, så kommer det med 2 episoder optagelser i gang. Det kan godt være, at lytterne synes, det var dejligt, det var nogle aktuelle ting hver uge, men det passer altså alligevel nok bedre for os, at vi kan smække 2 afsted i en optageomgang. Ja, lige præcis. Lad det være det for den her uge. Tak fordi I lytter med, og så er vi tilbage med en ordentlig omgang igen næste uge. Ja. Hej.